Lille hurtig status på tomatplanterne. I år tester vi ikke nogle tomatplanter på altanen. I år har vi 14 forskellige sorter. Her i altankasserne, det er Tumbling Tom, bustomat, hængende. Her har vi romeller, og selvom den strider lidt op lige her og nu, så er det også en hængende ampeltomat. Tiny Tim, også en lille bustomat. Og her i potterne har vi så, det er Red Robin, en kompakt bustomat, og Totem, som er sådan lidt mere opretvoksende bustomat med fin, tyk stamme. Så her i kapillærkasserne har vi det, man kunne kalde en almindelig tomat. Det er Gardenfreude. Og så har vi en bustomat, der hedder Garden Pearl. Den er lyser, den har ikke prøvet før. Der er allerede masser af tomater på vej. Så har vi Sweet Crunch cherry tomat. Og den anden kasse, der er cherry tomater. Det er Velvet Red og Sun Gold og Favoritter. Lad os se, hvad der er på den anden side. Og her har vi også en kapillærkasse. Der er Cherry Star. Der er estisk gul. Estisk gul, det er ret spændende. Det er den her med masser af små blomster. Så det bliver spændende at se, hvad det ender med. Og så er der Piccolo. Så er der også en lille selvværdingspotte, hvor der er det er lidt gentagelse af de andre ekstra tomater. Og så er der stadigvæk nogle små planter stående. Hist og pist. Og så har vi nogle chili. Også lidt på. Der er apache, og der er jalapeno, og der er thai chili, og der er cayenne. Så, og lidt blomster er der også.